Hvis jeg dør om lidt, jamen, så er der ikke noget, der er usagt, og jeg er helt på det rene med, at jeg skal dø, og jeg har accepteret det. Det gør det meget, meget nemmere. De danske soldater har været i krig i Afghanistan i 12 år. Stop, stop! Jeg har begivet oppe! Det er fandme sygt, det her. Skudkammer! Det er den blodigste konflikt for danske soldater i over 100 år. Hold ud! Jeg kommer til. Det her er soldaternes egen fortælling om, hvordan det er at være i krig. Læg stille, læg stille, læg stille. Helt tæt på og uden filter. Vi skyder igen, lad os lige.